Godt. Så skal vi have i forhold til de 10 sidste nætter. Som sagt, fedtmæssigt, det skulle jeg sige, det er ikke min afdeling. Ja, det. Vi har alle sammen, vi beskæftiger os alle sammen med lidt fedt. Men jeg vil tage det kort og uden at tage de store fedt detaljer. Der vil være lidt fedt omkring ertigaf, fordi det, ja, det er meget godt. Det er nødvendigt. hvis kammeren var her, siger, hvad siger du? Fedt, det er meget godt. Han vil slå mig. Gå væk med mig. Jeg vil for det første anbefale alle. Alle, som ikke har hørt Nu'man, apropos, Nu'man Ali Khans tafsir af Surat al-Qadr, de skal gøre det. Gå hjem, eller åben for browseren, eller hvad man nu gør, og hent, hvad hedder det, eller gå på YouTube eller et eller andet, og find det her. Eller hvis man kender noget bedre, så endelig del det med os. Det er noget, det er super godt. Det er et kort oplæg på en time, hvor han taler og laver en tafsir af Surat al-Qadr. Fordi der ligger, subhanallah, bare den her sura på 5 ayat. Khalas. Der ligger så meget khair i den, i forhold til hvad vi skal vide om de her 10 nætter, der kommer foran os. Og vigtigheden af dem. Så Nu'man Ali Khan, dem der ikke kender ham, lav tawbah, astaghfar, så videre. Ja, wallahi, det burde være ligesom, hvis man sagde til en... I vores tid, så burde det være ligesom, hvis du sagde til en eller anden fodboldfan, hvad hedder han der? Pelé. Glem Messi, yani. Hvad hedder det? Han er en ny en, og så, yani, så er han væk igen, sikkert. Pelé. Yani, alle er enige om, der er ijma' om Pelé, ikke? Selvom, og mashallah, han var her den anden dag, så jeg i fjernsynet, han var ude i Tingbjerg, tror jeg. Folk, de var helt oppe at køre. Yani, hvis du siger til en eller anden, der forstår bare noget om fodbold, Pelé, mashallah, du er okay, du ved noget. Det er sådan nogle trick, jeg bruger for at få nogle billige point hos brødrene, de unge brødre. Men, yani, Nu'man Ali Khan, subhanallah. Anyway. Lyt til den her, hvad hedder det, tafsir. Vi har 10 nætter. Jeg har skrevet herop 10 gange bonus. Der er noget interessant jo, fordi mange folk... Sådan, 10 nætter. Allahu Akbar, yani. Kan vi ikke bare få at vide, hvilken en det er? Yani, fordi det er en af de helt store, og det er en ikhtilaf, yani. Vi kunne hente bøgerne, og så kunne vi sidde her, og vi var færdige med de 10 nætter, og vi talte stadigvæk om den her ikhtilaf, og de forskellige ting, og så videre, og så videre. Og det er i virkeligheden en rahma. Hvis vi skulle samle hele den her ikhtilaf op, så kunne man sige, ja, der er forskellige beretninger, der peger på den 27. Men det betyder ikke, at det er den 27. og vi ved, det er den 27. Vi ved, at vi går efter de ulige nætter. Og det betyder vel at mærke ikke, at de lige nætter er ligegyldige. Det er de 10 sidste nætter. Men hele det her koncept med Allah subhanahu wa ta'ala, han har lavet det være uvist. Der er noget smukt i det også. Hvis man ligesom tænker, ikke at glasset er halvt tomt, men glasset er halvt fyldt. Man kunne se det på den måde, at Allah subhanahu wa ta'ala, han har givet os chancen 10 gange om året til at søge efter den her nat. Og hvad forestiller vi os? Lad os sige, at vi er aktive 10 nætter, og vi gør en indsats. De der 9 nætter, der er kun én, ikke? Eller hvad? Det er faktisk interessant. Anyway, det skal jeg lige komme ind på. Apropos Nu'man. Han siger jo i en af hans... Han siger, der er så meget ikhtilaf. Det er en interessant pointe. Han siger, der er så meget ikhtilaf i forhold til, hvornår Ramadan begynder. Så hvad nu, hvis Ramadan begyndte dagen før, i virkeligheden? Så alle vores ulige nætter, det er de lige nætter, lige pludselig. Så han siger, bare tag alle 11, bare for at være sikker, ikke? Du kan ikke lave atikaf, yani, på Eid, eller slutte atikaf, yani, lave tahajjud, til, hvad hedder det? Yani, det er en interessant pointe, men der er 10 hvad hedder det, dage, og en af dem. Hvad med de 9 andre? Hvad sker der med dem? Hvis vi forestiller os det optimale scenarie, vi har en søster eller vi har en bror, de klør på 9-10 nætter. Hvad med de 9 andre nætter? Hvad sker der med dem? Er det sådan nogle forbi skud, du har skudt forbi? Det er Allahs prædater, vi handler med. Hvis vi har den rigtige nia, og vi ønsker det,
oprigtigt for Allahs paradis skyld. Forestiller vi os så, at vi kommer på Yawm al-Qiyamah, så siger Allah, du ramte den her i 1973, mashallah. Det var perfekt. Og alle de der andre nætter op i løbet af årene, og de år, hvor man missede den måske, men man kloknede nogle andre nætter. Det, og apropos planlægning, det er utrolig vigtigt. Jeg planlægger lidt i forhold til det her, sådan, så man ikke bare, Allah har de første tre dage, og så lige pludselig, man, så er han bare i koma. Intensiv afdeling, og dehydreret, spirituelt eller et eller andet i den stil. Nej, der skal planlægges, hvad det angår. Men det er 10 gange om året, vi får muligheden for at få den her belønning. Fordi lad os være ærlige, hvis Allah han havde sagt til os, det stod på Quran, det er den 27. Hvor mange vil der være her de andre 10 dage? Procentdelen vil være meget lavere. Fordi vi ved, det er den 27. Vi er meget effektive, vi er meget målrettede. Det lærer vi jo, ikke? Vi skal være målrettede, vi skal være effektive. Vi skal, Allah han har givet os muligheden 10 gange om året for at gå efter det her. I forhold til det her med planlægning, det er meget vigtigt. En lille pointe til dem, som er gift og har børn. Fordi mashallah, der er også folk, som er masser af folk, som er gift og har børn. Man ser nogle gange, i nogle tilfælde, at brødrene, fædrene, de er her meget. Og søstrene, de er her ikke så meget, fordi de er derhjemme. Du ved, det er sådan standard, du ved. Mashallah, og spiser, eller jeg går til Tarawih. Ja, vi ses i morgen. Hej, hej. Hvad hedder det? Ja, det altså, selvfølgelig, hvis du har en eller anden søster, som er, mashallah, yani, hun er bare, yani, og hvem føler, at man kunne ikke have brug for noget tarawih, eller noget tahajjud i de her 10 sidste dage? Jeg tror ikke, der er ikke nogen, der føler det. Hvis man føler det, så er den helt galt. Yani, nej, jeg har ikke tahajjud. Jeg er over det der tahajjud. Yani. De 10 sidste dage, det er ikke, yani, subhanallah. Ligesom når man hører nogle gange nogle ting, yani. Anyway, at Så der burde også være en arbejdsfordeling der. Jeg hørte subhanallah, apropos Sheikh Jangda Abdel Nasser, en af de her fra os, kendt fra Quran Weekly og så videre. Han fortalte om, hvordan at da de var på, jeg tror det var på Umrah, ja det må have været Umrah, at de skiftes. Og det samme her, fordi hvis du har en bror og en søster, der er gift, men de ikke har børn, holder der ikke nogen undskyldning. Søsteren og broren, mashallah, de går, og de siger farvel til hinanden ved måske en dør, og så mødes de måske, når det hele er færdigt, sen aften og går hjem sammen, eller hvad de nu kører sammen. Eller. Men når man har børn, så bare, vi sover alle sammen. Mor og far kommer i morgen. Okay, hvis der er noget, så bare ring til mig. Jo, hvis de er, det ved jeg ikke, 10 plus eller et eller andet, ikke? Ja, det. For mange af os, vi har små børn. Sådan, de skal ikke være bange. Vi er i moskeen. Det er bare 2 kilometer, bare lige derovre. Hvad hedder det? Og så videre. Jeg tror, vi alle sammen har. Kan huske, da vi var børn og blev væk fra vores forældre eller hvad, et eller andet. Så det har vi alle sammen. Så skal der være en arbejdsfordeling. Og jeg håber virkelig ikke, at hverken at der er brødre, som bare kører i den der med, jamen jeg skal bare over til moskeen. Og også søstre. Der er også nogle gange søstre. Man har hørt nogle gange, at brødre de siger, går du til Darawih? Så siger man, nej, gå bare. Okay, har du ikke brug for det? Nej, alhamdulillah, det hele. Mashallah. Nå, hvad mener du, gå bare? Yani, vi burde gå sammen, eller vi burde løfte os sammen, inshallah. Så det er en vigtig pointe, inshallah, i forhold til planlægning. Jeg nævnte det her med den 27. Som sagt, både på grund af tid, og også egentlig på grund af, jeg tror, at de fleste folk, de ved godt, i forhold til de ulige nætter, og i forhold til den 27. og så videre, alt den ikhtilaf. Og som jeg sagde, det kan samles op og siges meget simpelt med, at ja, der er de her beretninger, og der er ting og sager, men der er på ingen måde noget klart, der tyder på, at det er den 27. Vi ved, at det er de ulige nætter, som er højst i kurs. Og der er det i forhold til subhanallah, fordi det er jo meget rart, hvis man nu ikke er helt gearet, hvis man er ved at køre lidt tør her, eller køre lidt flad i slutningen af Ramadan, så okay, 10 dage, det ved man allerede, der er 20 dage, der er gået, ikke? Og hvis man har været derude, og man har fastet, og hvis der har været noget arbejde, eller hvad det er, man kan godt mærke det.
reservetanken, den er, vi er inde i reservetanken. Og så er det jo rigtig rart, hvis man kan sige til sig selv, de 10 sidste dage, den 27. ved jeg ikke om, hvornår, den 27. Det må være hvad, næste lørdag eller sådan noget lignende. Det er den 19. i dag, så må det være deromkring. Anyway. Næste lørdag, der kommer jeg. Jeg giver den hele armen, og vi ved, hvordan det er. Den 27. mashallah, der er folk over i ungdomshuset og ben næsten, ikke? Yani over på Statoil, eller hvad hedder det? Kvote, og mashallah, der er proppet. Yani, og folk, de kommer, mashallah. Selv alt det der iftar, der bliver givet rundt, det er færdigt, yani. Og men subhanallah, det burde ikke være en sovepude for os, at vi siger, den 27. der kommer vi. Vi burde gerne lægge vores prioritering, og så gå efter de dage, vi kan gå efter. Tag de ulige nætter og fordele dem imellem sig, eller hvordan man nu gør. Hvad hedder det? Der er masser af ting, man kan gøre. I forhold til natten, vi ved det, gerne fra Surat al-Qadr, khairu min alfi shahr, og subhanallah, gerne jeg vil ikke gå ind i det her, men gerne lyt til en person, der har viden om, mashallah, Allah har velsignet, og lytte til den her tafsir her. Men vi ved det, yani fra, vi har hørt det så mange gange, 83 år. Og subhanallah, vi ved også, at fra profetens hadith, at vi blev givet den her nat, fordi at de andre folk førhen, de levede meget lang tid. Lad os forestille os folk, der levede i Nuhs tid, 1000 år. Allahu akbar, lad os tænke, hvor meget ibadah du kan lave på 1000 år. Og så lever vi hvad? Gennemsnitsalderen, den er hvad? Nummer 80? Ja, afhængig af hvor du bor hen. Ikke i Danmark. Ja, det er ikke. Hvis du bor i Tingbjerg, så hvad hedder det? Gennemsnitsalderen, den er 32. Subhanallah. Nej, men det er jo totalt skræmmende, at der er så mange folk, der bor, eller som dør, fordi at de, subhanallah, selv brødre og søstre, der bor de her steder, ja, de er væk. Det er der ikke noget at sige til, subhanallah. Men vi har kun, lad os bare sige 80 år, 100 år. Hvis vi sammenligner det med de her folk, der havde, subhanallah, lad os bare sige, der levede 500 år, 1000 år. Ja, de kan nå meget. Og Allah subhanahu wa ta'ala har givet os den her mulighed. Ikke bare én gang, men hvert år. Og det er interessant jo i virkeligheden. Fordi hvis vi forestiller os, man hører mange nævne det, fordi vi kalder sammen, ja, lige penge. Penge, det er godt, ikke? Penge, det er jo alimet. Du kan sætte alimet ved siden af penge til alt. Penge, det er lige med iPad. Penge, det er lige med, yani, whatever. Yani, undtagen de rigtig vigtige ting i livet. Yani, lykke og kærlighed og alt det der. Hvad hedder det? Jeg synes altid, det er sjovt med... Anyway, skal jeg passe på, at jeg ikke kommer med. Yani, jeg har meget ondt af Justin Bieber i virkeligheden. Jeg ved godt, det er afvigende. Jeg tænker, yani, kommer han nogensinde til at finde en person, yani, som han føler... elsker ham. Og vi ved, at han har allerede haft sit store breakup og alt det her. Men ja, det er synd. Og også alle de folk, der har alle de her penge her. Subhanallah, der er nogle studier, der er lavet af folk, der vinder i lotto. Deres liv, det bliver dårligere. Det peger alt på. Fordi lige pludselig dine venner og din familie, alle de folk, der er vigtige i dit liv, de elsker dig bare. Men hvorfor elsker de dig lige pludselig, når du har vundet 50 millioner? Ja, det er jo fordi, du er et godt menneske, ikke? Så der er mange af dem, der bliver meget skeptiske lige pludselig. Du ved, selv inden for deres egen familie, deres egen brødre og, eller søskende, og deres forældre og alt muligt, det er et problem jo. Hvis ikke man har subhanallah noget, yani noget din til at afbalancere de her ting, så er det et stort problem. Men hvorfor kom jeg til at sige om Justin Bieber nu? Og jeg er væk fra det. Jo, nu er jeg med. I forhold til penge, vi kan godt lide penge jo, ikke? Lad os forestille os bare, og jeg ved godt, det er et dårligt eksempel, men hvis vi forestiller os 83 år, og det er, yani, som Olema siger, 83 år, ikke 83 år, jeg går på arbejde, og så uddanner jeg mig, og så er jeg lidt sløv, og så er jeg væk fra islam i 5 år, fordi at jeg, det ved jeg ikke, er ved at blive hippie eller et eller andet, og et eller andet i den stil. Nej, det er 83 års ibadah, tilbedelse. Så det er udbetalingen ved kasse 1. Så hvis vi forestiller os, at vi havde de her... Hvor var I? Man tør slet ikke tænke på det, hvis man sagde til muslimerne,
Vi laver en ny ordning i år. Vi har fået sponsorat af Mærsk og Warren Buffett og Bill Clinton, skulle jeg til at sige. Hvad hedder han? Mr. Gates. Vi har fået finansiering. Den, der rammer Laylatul Qadr, ja, en af aftenerne, vi laver sådan en lodtræ, eller ikke en lodtræ, der er en af aftenerne, dem, der rammer den nat, og vi tjekker folk med deres CPR-nummer, de får 83 års betaling, bare mindsteløn. Ikke sådan noget lægeløn, eller, yani, mashallah, bare mindsteløn. Jeg har ikke regnet på det. Allahu Akbar, yani. Det vil være invasion, yani. Især hvis man sagde til muslimer, I skal et sted hen. I skal ind på Rådhuspladsen. Allahu Akbar. Alle, også folk, muslimer fra Tyskland, ja, muslimer fra Sverige, muslimer fra... Det vil være den her nye, den her zombiefilm her med Brad Pitt, med de der mennesker, der løber hurtigere. Ja, subhanallah. Fordi det er penge. Det er noget af det, vi elsker. Lad os sige, at du bare rammer en halv time ud af den her nat, så regner du på det. En halv time, og så laver regnestykke i forhold til 83 år. Det kan være det, det ved jeg. Det er bare 2-3 millioner, måske. Eller et kvarter. Allahu Akbar. Det er i virkeligheden, yani, den khair, der ligger i den her nat. Og jeg ved godt, det er et dårligt eksempel. Men det er noget, vi kan forholde os lidt til, fordi vi kan alle sammen lide penge. Tuhibbun al-mal hubban jamma, yani. Den her kærlighed til penge, den er yani, meget stærk. Så subhanallah, yani, der er mange af hadith, og som jeg sagde, Surat al-Qadr i sig selv er nok i forhold til det her. Men vi kender også hadithen fra Bukhari og Muslim, der er berettet af Abu Huraira, man qama Laylatul Qadr, iman og ihtisaban. Yani den, som der er nogen, der oversætter det, står op, yani, eller er oppe. Altså den her qiyam, yani, det er ibadah. Og der blev talt meget om, hvad er det for en ibadah? Er det salah? Er det fa'l? Er det fa'l? Er det salah? Er det dua? Er det Quran? Hvad er det for en ibadah? Og yani, der er blevet talt meget om det, og der er mange, der siger, at man laver lidt af hvert. Man laver dua, man laver... Fordi yani, det er alt sammen ibadah. Yes. Det var i forhold til det. Og som sagt, yani, jeg ved godt, det er kort i forhold til de 10 sidste nætter. Men jeg tror, at der, de fleste af os, vi ved godt præmissen for dem. Det eneste, det er, at vi skal lave vores plan, og så gå efter det. Vi har 10 netop foran os. I forhold til i'tikaf, som også er, nu bliver det lidt detaljeret. Inshallah, jeg prøver at gøre det hurtigt. Vi har en definition. Det er det fede ved fiqh. Man kan aldrig tale om noget i fiqh, uden at der kommer en definition. Subhanallah. Jeg hørte engang en person, han sagde, hvis folk de definerede, hvad de talte om, så vil alle verdens problemer blive løst. Det er også dig, der er problemet, mand. Og du, det er vores ægteskab, eller dine vaner. Yani, hvis man bare blev enige om, hvad er det, vi taler om? Hvad for noget? Hvad siger du? Yani, også verdensproblemerne for den sags. Hvis vi definerer dem, så vil vi være godt på vej. Vi har de her to definitioner. Det ene er, at man opholder sig et sted. Det andet, det er selvfølgelig det her med at være i moskeen med en nia om ibadah. Der er i forhold til ahkam, så kan vi se, at det er en god ting generelt i løbet af året. Det vil være sjovt, hvis man lige pludselig kom i løbet af året, og der var de der gardiner op. Hvad laver I? Vi laver i'tikaf. Det er det forkerte måned. Det er ikke ramadan. Ja. Det er shawwal, shaban, jeg ved det ikke, muharram. Et eller andet den stil. Yani, det er en god ting. Og wallahi, det behøver ikke at være med gardiner. Nogle gange, nogle af brødrene, ved jeg, vi, yani, især i sommertiden, man kan lave sin nia, bare komme, sidde sammen, lave noget ibadah, læse Quran, sidde sammen, fordi fajr, yani, du når dårlig nok at bede isha, yalla, og så lige et eller andet, så er det ved at være fajr-tid. Så det er mustahab generelt. Vi ved, at i de 10 sidste dage, det er sunnah mu'akkada. Det er noget, profeten sallallahu alaihi wasallam, han ikke afvig fra. Og at det er wajib, hvis man laver en, altså hvis man sværger på det.
Og det her med sværge, det er vigtigt også, fordi ja, der er mange, som handler, ikke mindst i vores tid, Allahu a'lam, som sværger meget nemt. Og så siger de, nå, men hvis jeg sværger, ja, der er ikke nogen slaver, jeg kan løsskrive, så jeg giver noget et drammaskin, ja. Men al-hukum, hvis man sværger, det er ikke valgfrit. Du kan ikke bare give penge til fattige, hvis du sværger, og du bryder dit løfte. Al-hukum, det er, at du skal faste 2 måneder. Så det er ikke en lille ting. Jeg siger, al-hukum, ja, det er hvor meget? Det er 600 kroner, ikke? Hold os, væk med det. Eller, ja, for mange folk er 600 kroner ikke sådan der. Men, ja, faste 2 måneder, det er ikke små ting. Og så kommer selvfølgelig det meget, hvad kan vi sige, praktiske. Hvad er betingelserne i forhold til, at man får udfyldt, eller man opfylder en i'tikaf? Jeg ved, at de har ventelister, mashallah, her, og det er der i mange moskéer, alhamdulillah. Det er en god ting. Det er ligesom at skrive sig op til en bolig næsten, fordi der har været 20 pladser, 30 pladser, noget i den stil. Der er egentlig 2 shurut kun, at man har sin nier, og at man opholder sig i moskéen. Og så er der selvfølgelig en stor ikhtilaf i forhold til det. Masser af ikhtilaf, men al-qawl al-rajah, yani den stærkeste holdning, wallahu ta'ala alam, er som as-sahibain, de har Abu Hanifas, rahimahullahs, 2 elever, at det er en stund. Det er en tidsperiode. Fordi profeten sallallahu alaihi wasallam sagde det i hadithen, sa'a. Yani at han blev en stund, ikke sa'a bogstaveligt talt 1 time, men at det er en stund. Og alhamdulillah, det er også et tegn på, at Allah han gør det nemt for os. Fordi hvis vi siger til folk, det er 10 dage, og ellers så går du lige så godt melde dig ud af kampen. Det er svært for mange. På den her måde, folk de kan gå måske på arbejde og komme lave i'tikaf. De kan komme og lave i'tikaf og gå hjem og sove. Man kan komme, man har bare 1 time, man kommer, man laver i'tikaf, gå hjem igen. Og inshallah, der er masser af belønning for det. Og det er en i'tikaf, man har lavet. Man laver sin nier, og man er i moskéen. I forhold til mænd og kvinder, så er det også vigtigt, fordi vi ved fra andre hadith, for eksempel, at at for en kvinde er der også kæmpe belønning i at bede i sit hjem, og som det er nævnt i hadithens profet, eller i profetens hadith, sallallahu alaihi wasallam, at en kvindes hjem kan også være hendes masjid. Det er, det burde vi sige til folk på rødstrømpefronten, at det er, at for kvinden, hun kan bede i hjemmet, og hun kan bede i moskéen. Hun har 2 muligheder. Manden, han skal bede i moskéen. Hvad hedder det? Og det er interessant, som handler med det her med, et af de bedste eksempler på det, det er Al-Faruq Umar al-Khattab, radiyallahu anhu. At den dag, da han døde, radiyallahu anhu, da han blev stukket ned i moskéen, vi ved Umar, radiyallahu anhu, den ridder, han havde, som handler selv profeten, sallallahu alaihi wasallam, i drømmen, da han drømte, han gik, og han så det her slot i paradis, så han gik ind, og han så en kvinde, der lavede wudu, og han sagde, hvem tilhører det her? Så sagde hun, det er Umar al-Khattab. Så gik han ud, og da han fortalte det til sahaba, så sagde han, fordi jeg kender Umar al-Khattabs rædder, og Umar al-Khattab, han græd, og han sagde, ikke over for dig, ja Rasulullah. Men Umar al-Khattab, han havde en rædder, hvad det angår, en jalousi er forkert ord. Men han havde den her følelse af ære. Og den skal man have. Både mænd og kvinder. Det er vigtigt. Der er nogen, som handler, man hører nogle gange, at folk de siger, du klæder dig for kedeligt på. Og det er også fair nok, hvis en eller anden person ligner en eller anden, der lige er trådt ud af 70'erne eller sådan noget lignende med et eller andet, der er helt, du er det helt forkerte sted og i den forkerte tid. Selvfølgelig, vi skal se præsentable ud, vi skal se, men vi burde heller ikke ønske sådan, han skal se godt ud. Jeg skal vise ham frem. Jeg skal vise hende frem.
Profeten han har talt om det her, at det er ikke sundt. Ja, det er min præmiemand eller min præmiekone. Jeg tror søstrene, de har det måske anderledes, hvad det her angår, fordi at de ved søstre, ja, det siger sig selv jo. Vi mænd, vi ved hvordan mænd tænker. Og nu generaliserer jeg. Og det er også fair nok, synes jeg. Så en bror, han ved godt, at hans hustru, han vil gerne have, at hun ser respektabel ud, hun ser alle de her ting ud, men han ønsker heller ikke, at andre mænd skal gå og kigge på hende og blive tilfredsstillet på en eller anden måde. Og det er meget anderledes for søstre, for kvinder generelt. Så nu kommer rådstrømperne efter mig. Men Jani, det er, skulle jeg til at sige, et lille sidespor. Men hvad angår det her med Omar al-Khattab? Den dag han blev dræbt, stukket ned i moskeen, der var hans hustru der. Selvom at hun vidste godt, at han ikke kunne lide det. Og det er Omar al-Khattab. Hun vidste godt. Men hvad skal Omar al-Khattab gøre over for profetens hadith? Hvor profeten han siger, latamna amatullah, man skal ikke forbyde de troende slaver, at de skal komme til moskéerne. Så apropos det her med at bede i moskéen. Men hvad angår jeg det kaf, så kunne der måske være nogen, der tænkte, når man for kvinders vedkommende måske, kan man lave det kaf derhjemme, fordi man kan bede derhjemme og få belønning, ligesom man beder i moskéen. Så hvorfor ikke lave sin det kaf derhjemme? Og der er nogle holdninger, men de fleste ulama siger, at der er de samme shurut. Det er det samme for mænd og for kvinder i forhold til, at det skal være i moskéen. Og der er mange beretninger fra profeten sallallahu alaihi wasallams tid, at kvinder kom til moskéen og lavede i'tikaf. Og kvinder kom og bad fajr. Ikke kun i Ramadan, men i generelt. Så, og det er meget interessant, de kvinder, som kom og bad fajr, så kan man tænke, hvad så med børnene igen? Blev de bare liggende derhjemme alene? Det kunne være interessant at tænke. Vi forestiller os en eller anden stor sahabi. Så siger han til sin hustru, gå du i dag, du tager fajr i dag. Wallahi, jeg vil gerne have den. Ikke fordi jeg vil gerne sove. Ja, men vi skal deles. Det er Allahs khair. Anyway. Og der er faktisk en beretning fra Ibn Abbas. Der er en beretning fra Ibn Abbas, eller en author fra Ibn Abbas, der siger, su'ila Ibn Abbas an imra'atin ja'alat alayha ay nadarat, yani hun sværede an ta'takif fi masjid baytiha, faqala bid'atun wa abghadu al-a'malu ila Allah al-bid'a. Ibn Abbas radiyallahu anhu, han blev spurgt, at i forhold til en kvinde, der havde sværet, hun havde sværet ved, at hun ville lave sin i'tikaf i sit hjem, fi masjid baytiha, i moskéen af hendes hjem, fordi at netop igen i forhold til salat og moskéen. Og hvor han sagde, bid'a. Khalas. Ingen subhanallah forklaring. Han kaldte bid'a. Og han sagde, wa abghadu al-a'malu ila Allah al-bid'a. De mest forhatte, al-a'mal ila Allah, det er al-bid'a. At de mest forhatte handlinger hos Allah, det er al-bid'a. Selvfølgelig bid'a inden for religion. Det er ikke bid'a i forhold til iPads og kuglepennen. Det er en helt anden diskussion. Jeg siger, Allah, du har briller på mig. Det er bid'a. Astaghfirullah. Hvordan er det? Al-aslu fil asya al-ibaha. Wal-aslu fil ibadat al-tahrim. At når det kommer til normale ting, ikke er ibadah, så er alt halal. Så bare så vi ikke falder i denne her diskussion. Godt. Så det var meget kort også i forhold til i'tikaf. Som sagt, kan man ikke komme og være her? Og det er mange folk arbejder, mange folk har mange ting. Ja, hvis man kan nå
Subhanallah, det igen. وَيُرِدُ اللَّهُ بِكُمْ الْيُسْرِ. Allah, han vil gøre det nemt for os. Man kan komme og lave sin artikaf for en time, to, 20 minutter for den sags skyld. Og for dem, der er her og laver artikaf, bare en praktisk ting. Hvis man er her og laver artikaf, eller hvis man er en anden måske og laver artikaf, så er man inden for moskéens yani, præmis. Og for eksempel nu er området her, det er lidt større. Så Allahu a'lam, det jeg har forstået, du kan ikke gå over i Islamguide og, yani, og gå over på tanken og alle mulige ting. Hvad hedder det? Jo, det kan man godt, men så laver du en ny nia. Går du over lige yani, for at hente, skulle jeg til at sige, når der er fælles iftar, fordi hvem skal hente fælles iftar, eller hente tingene fra kafeteriet. Yani, er det en hurtig ting og tilbage? Inshallah, det bryder ikke den her. Men går man og sætter sig flere timer, for eksempel man sidder der, eller man går op i biblioteket, man går yani, væk fra selve al-masjid, man laver sin nia om igen. Wallahu ta'ala a'lam. Så man er inden for moskéens, hvad kan man sige, område. Ikke udvidet område med andre bygninger og ting og sager osv. Yani. Og selvfølgelig er man i tvivl om noget specifikt, alhamdulillah, fas'alu ahle dhikr. Jeg tror faktisk, det er det. Jeg vil gerne slutte af med en sidste ting. Det er ikke noget, hvad angår de her ting her. Men vi har vores Eid. Alle er med på, at vi skal holde Eid. Det bliver inshallah, ligesom de andre år, stor Eid med inshallah masser af mennesker. Vi håber på, at vejret bliver godt. Og som sædvanligt, så skal der stilles telte op, der skal stilles ting op, der skal laves forlystelser og det ene og det andet. Og jeg har så sent, som da jeg satte mig ned her, inden vi skulle gå i gang, der fik jeg et opkald og fik at vide, det er vigtigt, du husker vores brødre og vores brødre og vores brødre på det. Fordi søstrene, mashallah, de har allerede tilmeldt sig en masse. Der er flere søstre, end der er næsten behov for, som er tilmeldt. Men hvad angår brødrene, så fik jeg at vide, dem skal vi lige huske på det her. Fordi vi vil alle sammen gerne holde Eid. Vi vil gerne yani, over og se vores børn, de hygger sig. Vi vil gerne spise noget mad på Eid-dagen. Ja, der er nogen, der taler om. Jeg kan se shawarma. For i hvert fald, yani, at ansigterne bliver glade. Sådan, alt det her, Ramadan, og al-khair, og al-birr, og shawarma. Allahu akbar. Det er ligesom, yani, wallahi, man skal... Jeg vil sige de ting, som der er... Jeg blev drillet på et tidspunkt, fordi jeg sagde hele tiden 50 cent. Hvad hedder det? Og det er ikke kun for sjov, at jeg også godt kan lide at smide Justin Biebers navn ind. Hvad hedder det? Fordi mange gange sidder folk, de kan sidde og lyst. Åh, dommedagen og alt. Du kan bare se det der, Annie. Det er klart. Siger du? Annie, Hello Kitty. Hvad? Hello Kitty? Annie, du kan sige noget helt mærkeligt, som bare ikke har noget ekstra blad. Ekstra blad. Interessant. Og alt det andet, yani, yawm al-qiyamah, yani, må Allah hjælpe os alle sammen, yani. Sådan er det nogle gange. Wallah, det er vigtigt, især når det kommer til vores små, yani, som Allah, han siger, og der er stippen, kan du, yani, der er også Hello Kitty i Jannah, eller der er også, yani, det ved jeg ikke, BMW M5, yani, whatever. Så, det er vigtigt, brødre, og jeg putter nummeret heroppe nu. Brødre alle sammen. Dem, som ikke har en mobiltelefon med sig. Det tror jeg, det er meget få, der stadig ikke har det. Så har man noget papir, så har man noget andet. Eller så laver man kan også lave hæft. Kontakt den her bror, han er ansvarlig for nogle af aktiviteterne på Eid-dagen. Vi har behov for brødre, der skal tilmelde sig og hjælpe til. Det er meget, meget vigtigt. Og man behøver ikke... Men folk skal ikke blive afskræmte og tænke, hallo, jeg skal også have Eid sammen med min familie. Det kan være en time. Det kan ikke være fem minutter. Det er for administrativt alt for besværligt. Ja, det er en time. Og så kommer der en afløser, og så kommer der en afløser, og så videre, og så videre. Fordi det er jo fair nok, folk, de vil også gerne ud og holde Eid med deres familie, med deres venner og alle de her ting. Men hvis man kan give en time eller to timer, det er en rigtig, rigtig god investering. Inshallah.